God morgen, her klokken 5:21, lørdag den 17. februar. Jeg skal til København. Jeg er lige gang med at pakke de sidste ting. Så skal jeg ud og spille noget techball. Jeg skal ud og træne med nogen, og så skal jeg mødes med en af mine holdkammerater op fra Jørgen Futsal, fordi vi faktisk skal spille kamp i morgen i København. Så tager vi det over lidt før. Så nu får I en dag at se i København. Så hvis I glæder til at se videoen, så like den selvfølgelig gerne. Håber I kan se noget. Det er altså tidligt morgen, og der er ikke noget lys udenfor. Familien sover. Jeg ruller afsted. Så lad os komme til København. Skal lige have lidt benzin på, og så skal vi lige have et eller andet at spise. Fik lige noget morgenmad, noget yoghurt og noget mysli, inden jeg tog afsted. Men jeg skal lige have noget mere. Så jeg er klar til at spille techball her om 2 timer. Vi skal spille fra 8 til 10. Jeg måtte tidligere afsted, men det er også fint, så jeg stod tidligt op, så der er også gang i kroppen. Så det der med lige har været vågen i en 3 timer, inden man træner mindst, det plejer at fungere nogenlunde i hvert fald. Selvom jeg da synes, det er lidt tidligt, jeg skulle afsted. Så er vi ankommet til Roskilde, så nu skal vi ind og lege med bolden, og så skal vi jo spille kamp i morgen mod Albertslund i Futsal Ligaen. Vi ligger 2'er lige nu, og Albertslund ligger 3'er, men vi har vist spillet 2 kampe mere end dem, men hvis vi vinder i morgen, så holder vi dem under os. Så sidder vi faktisk her i bilen igen. Jeg er blevet færdig med træning. Jeg trænede lige lidt tricks til at starte med, og så blev det lige til techball bagefter. Der var mange inde i hallen. Der var et ungdomshold, der spillede ved siden af, så der var musik og støj, og ja, så ville jeg jo ikke filme alle de andre. Så det blev meget kort, I lige fik at se fra træningen derinde. Nu skal vi hen til Gian i lufthavnen, og så skal vi hen til hotellet, og så ser vi, om vi kan tjekke ind på hotellet. Det er ikke sikkert, vi kan det nu. Der var en, der kørte over for rødt. Jeg var lige i gang med at lave sådan en time-lapse-agtig ting, eller i hvert fald, hvor der bare lige bliver speedet op, og så er der en, der kører over for rødt. Så ja, der ødelagde han altså lige min video. Det var meningen, jeg ville have filmet hele vejen hen til Gian, men så var der en, der kørte over for rødt. Ødelagde lige videoen. Flot. Tak for det. Der har vi ham jo. Yo! Jump in. You are being recorded, so don't say anything stupid. So I already said something stupid. You already said so you already destroyed the video. So wait, let me do it again. Hey bro, how are you? Let's go to the hotel. Let's go to the hotel, yes. Så har vi fået vores hotelværelse. 310. Things like the best room of them all. Wow. Ja, det er så her, vi skal overnatte i nat. Jeg har bedt om enkelte senge, fordi jeg ikke gider ligge ved siden af ham her. Så er der frokost. Cheers. Cheers. Skål. Skål. Så er vi kommet ud til hallen.
Hafnia-hallen. Så er vi kommet indenfor i Hafnia-hallen, hvor jeg har lavet et hav af videoer og også holdt en masse camps herinde. Så skal du med til en af mine camps, som jeg laver sammen med min kammerat Mathias Vips, så er det altså inde på brisaakademi.dk, man kan tilmelde sig. Der kommer også camps herinde, så det kan man godt glæde sig til. Og så har vi et lille mål om, at vi skal se, om vi kan få Gian med til verdensmesterskabet i Techball. Fordi der er ikke nogen, der stiller op for Malta, og hvert land kan faktisk få lov til at sende nogen afsted til VM, og så rører man højst sandsynligt ud i de første par runder, men vi er i gang med at træne en lille smule. Ja, så vi træner en gang om ugen cirka, for at gøre ham klar, så det er ikke den mest optimale optræning til et VM, hvis man kan sige det sådan, men i og med, at man kan få lov til at sende nogen afsted, så er det bare med at gøre det og få den oplevelse. Så kan det godt være, at man ryger ud og taber alle kampene, men så har man fået en oplevelse, og for i år i 2023 var det jo i Bangkok, Thailand, så den oplevelse får man jo også med at komme ud og rejse rundt i verden og ja, og se nogle forskellige steder. Så vi skal spille en lille smule, jeg har spillet tidligere, men så kaster jeg bolden til ham, så han kan få lært lidt med en god sav. Yeah! Lækkert! Ja, but it's not bad. Prøv altså at sige til, at man skal fokusere på, hvor nettet er. Og så få den lige over. Så man sigter lige sådan 10 cm over nettet, så plejer den at være der. Yeah, perfect! Fine. But I got the point. No, it's good. You ready? Yeah. Oh, yes! 3-0. Oh, come on! Oh! Well, I didn't say anything about that. You did that yourself. Ja, men så let kan det jo være. I hørte det ikke lige, men Gian han vil slå sten, saks, papir om, hvem der tager et bad først. Rock, paper, scissors, go! No! Yes! You're singing good! Thank you! Ej, hvor hyggeligt. Are you enjoying your fish? Satisfied? No. Wow. No, really. Godt, I ikke så det. Han ramte ikke noget. Jamen, så sidder vi der bare her. Eller jeg gør. Gian, han er lige ude af værelset. Vi skal i sengen her snart, og så skal vi op og spille ligakamp i Futsal Ligaen mod Albertslund Futsal, som ikke ligger så langt her fra København. Vi har haft en hyggedag her i København. Vi har ikke været inde i byen, altså strøget og de her ting, men vi har været ude i hallen og spille og spist her på hotellet, se lidt fodbold, og ja, vi har egentlig bare hygget, og så fortsætter vi da i morgen, når vi skal ud til kamp, hvor vi forhåbentlig kan få en sejr, men det må vi jo se i morgen. Jeg tænker bare, at vi siger godnat for i dag, og så ses vi bare i morgen. Så er der morgendag. Morgendag, der er morgenmad. Ready for the game? Yes. Ingefær. Oh. Puh. Er det Hamilton? Har du været i Dinoland? Ja. Okay, så vi kører lige en challenge her. Man skal sparke bolden ind igennem her. Ned fra den anden af. Og vi har en vinder. Skal der tjekkes ud fra værelse 310. Vi skal til Albertslund
hvor vi skal spille kamp. Skal lige have Chili, som kommer til at filme en del i dag. Hende skal vi lige samle op et eller andet sted. Så sker der noget. Nej. Lige præcis hvad Gian han siger. Skal vi ikke bare sige, at vi er glade for, at vi skal spille indenfor? Og ikke herude. Og nu af, så er det Chili, der tager over. Og så filmer hun noget lækkert. Jamen, det her vi skal spille, det bliver ind i hal 1, som er den store hal. Kom ind. Vil jeg så have, at vi skal spille kamp mod Albertslund. Og så sender Sport Live, altså live i dag, så det vil sige, at man får nogle rigtig fede tv-billeder med kommentatorer og det hele. Jeg tror faktisk, at halen den er forholdsvis ny, så gulvet er vel også nyt. Det må ikke klister for meget, men det må heller ikke være alt for glat. Så jeg glæder mig med det her, vi skal spille. Rigtig hjertelig velkommen indenfor på sådan en rockhold søndag eftermiddag her i Albertslund Stadionhal, hvor den de næste par timer godt og vel står på futsal på allerøverste hylde. Det er nemlig ligaens nummer 3 og 2, der tørner sammen. Jørgen Futsal Klub har taget den lange tur her over sundet og møder altså i dag Albertslund. Det er ikke nogen hemmelighed, at den her kamp den har en kæmpe betydning for begge mandskaber. Ruben Winter, William Rams og hvad de alle sammen hedder, kommer på banen. Vi har bolden her med nummer 9 fra Jørgen. Rigtig, rigtig flot sejr, de får det. Der er svært at spille i Sønderborg. De har også altid tilskuerne med sig. Ja. Godt kommet ind af William Rams her. Her skidt af Knudsen, der ikke får ramt den bold ordentligt godt lavet til gengæld. Jensen på tværs, og så skal der være den også. Albertslund, de skulle bruge lidt mere end 11 minutter på at bringe sig i front. Og det er Arvin Mousavi, der får scoret sit 9. sæsonmål. Gør han heller ikke ifølge kampens dommer. Så skal det giver altså mulighed. Mads Knud Thomsen, han stod stille et øjeblik og bebydede sin uskyld. De fik ikke frispark Albertslund, og så bliver det altså igen straffet op, det bliver Tim Wiese. Han har svært ved at se noget derinde, selvfølgelig William Rams, men det er langt udefra. Det er langt udefra, men Brian Mingel går ind i ham. Jeg ved ikke, om Brian Mingel bliver skubbet. Lad os se den her. Ja, ja. Brian Mingel bliver skubbet lidt af flyv. Godt lavet flyv. Og er der pause? Fortænkt. 2-1-føring til Albertslund. Og Jørgen, hvad skal de jo snakke om i omklædningsrummet? De skal ud og snakke om, at de skal fortsætte med det her pres, som de gjorde i slutningen af første halvleg, og så skal de ja, have lidt mere positivitet ind i deres spil og deres omgangsspil. Farlig bold at miste. Han er helt fri, og så straffer han igen den her fejl, og du var inde på det. Klemme Klipport, han skal udfordre på det rigtige tidspunkt, og her der afslutter han på det rigtige tidspunkt. Lykkes med at holde i den, og så er han faktisk helt fri mod William Rams, og han scorer, og han bringer sit hold foran med 4-1. Kankula får scoret sit sæsonmål nummer 2. Det er fin screening af Falk. Den er i værktøjskassen, skal spille hurtigere. Korsrum ligger lige sin timeout, som vi også lige kan ane. Og det er selvfølgelig godt nyt for Jørgen, det her. Ja, men det er rigtig godt for kampen. Det er Assad, han rammer den lige. Til Lise på tværs. Muligheden. Albertslund får scoret deres mål nummer 5. Resultat, det kan der ikke pilles ved. 5-2. Fuld fortjent. Det er fuld fortjent. Jørgen skulle have slået til i starten af anden halvleg, hvor de havde momentum med de to store chancer. Velkommen tilbage til Albertslund Stadionhal, hvor mulen formentlig hænger en anelse på dig, Brian Mingel Brisse. Velkommen til. Jo, tak. I taber den her kamp med 5-2. Prøv lige at tale os igennem den. Hvordan oplever du selve kampforløbet? Ja, men jeg synes egentlig, det bliver en lidt rodet kamp. De får lidt lov til at spille på deres præmisser, især de første 5 minutter, tror jeg nærmest ikke, vi har bolden. Får sådan en lille smule ro på at få spillet os lidt igennem
5-2 kan måske snyde en lille smule. Vi kunne godt have scoret flere mål. Det kunne de selvfølgelig også. Så altså et eller andet sted fortjent nok, at Albertslund vinder i dag. Men vi har helt sikkert nogle ting, vi skal arbejde på, når vi kommer tilbage. Jamen, så er vi færdige her i Albertslund. Tribunen, tilskuerpladserne er ved at være tomme, og vi taber faktisk 5-2. Så det går ikke lige helt så godt for Jørgen Futsal Klub. Efter den her kamp, så ligger vi nok, det ved jeg faktisk ikke, hvad vi gør, 3'er eller 4'er. Så det er ikke helt skidt. Vi kommer stadig med i slutspillet, men det er klart, jo højere op vi lander i grundspil, jo bedre chancer har vi også senere hen. Så der er meget, der skal hjem og arbejdes på. Men jeg håber, I har nyttet at se med. Selvfølgelig ved kampen her, men også tidligere. Mig og Gian, der har hygget rundt og lavet alt muligt forskelligt. Husk selvfølgelig at like videoen, abonnere på kanalen. Gå ind på brisa.dk, hvis vi har fat i en masse forskellige fodbolde til alt muligt forskelligt. Alle mulige forskellige fodboldgren. Og ind på brisa.dk, der kan man altså tilmelde sig vores camps rundt i landet. Vi kommer rundt i hele landet, så tjek gerne det ud. Der er links til det hele nede i beskrivelsen. Men 5-2, det er ikke godt nok. Vi ses.